All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run, with happy hearts and faces. Then let us to each other say goodbye. Good morning, little children. The sunbeams shining say, wake, dear little children, and greet. Velkommen til Ulden Farmor podcast, episode 120 er det i dag, og det er den 28. marts 2016, og det er den sidste af 10 fridage, jeg er i gang med nu. Jeg har selvfølgelig ikke noget af det, jeg godt kunne have lyst til af håndarbejdssager, men jeg har da fået min del af det. Jeg har for eksempel haft 2 dage, hvor jeg bare satte mig ned her og var herude i mit krearum. Jeg skulle bare have noget ro og noget strikketid. Men ellers så har pinsen jo, påsken selvfølgelig, har påsken jo, som I ved, budt på en tur til Middelfart, og været på messe i tråd med tiden, og vi shoppede ind, og prøvede at lægge mit garn, som jeg havde købt op, for at se, om I kunne se bedre. I kan se, der er den her mørkeblå. Det kan I ikke se. Den der er sort. Men her ligner det mere, som det skal være. Det garn, som I så sidste gang, I ikke kunne se en pæn farve på, fordi vi optog i skumringen foran et vindue, hvor der var dejligt lys, da vi startede, men det fungerede ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er nu. Den er 13:43. Så der skulle være masser af lys til os til resten af dagen. Eller i hvert fald til resten af optagelsen. Jeg uploader i morgen. Så det I ser i morgen, det har jeg optaget i dag. Så det I ser nu, har jeg optaget i går. Så har jeg haft en kreadag med min søster i lørdags. Hvornår var det? Det var ikke i går. Og der havde jeg Magnus og Emma her. Så det var lørdag. Lørdag jeg var hos Lisa. Lisa havde besøgt sin datter og svigersøn og barnebarn. Og svigersønnen skulle noget til noget tamtam inde i Københavnsrup, så der var dømt kreadag. Ivan var der selvfølgelig også. Lisas mand. Jeg blev hentet kl. 11 om formiddagen, og så blev jeg bragt tilbage igen kl. 10 om aftenen, eller sådan noget den stil. Jeg ved ikke helt klar over, hvad klokken var. Fordi min bil er lånt ud til Allan, som er taget til Jylland. Så jeg har været alene i 4 dage nu, 5 dage, eller 4 eller 5. dag, det kan jeg ikke huske lige meget. Det var egentlig meningen, jeg vil tage med derover. Og det er for at servicere drengene, som er på job i Jylland, og som har et sommerhusleje. Lave mad til dem, og sådan, så de skal gøre det, når de kommer trætte hjem. Det kunne vi jo lige kombinere med en gang påskeferie i sommerhus. Eller der mig. Men oven på 3 dage med 2 dage på messe, eller vi var kun på messe den ene dag, men vi var afsted 2 dage, Ulla, Lisa og jeg. Og Ulla som gæst til mandag, 4 børn i 3 dage. Og så skulle jeg have 1 fridag, og så skulle vi tage afsted til Jylland. Og så tænkte jeg, nej, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg vil også have lov at bare slappe af. Så jeg bestemte mig for at blive hjemme. Og det viste sig, at det var en meget fornuftig beslutning, fordi Katrine havde brug for pasning til Emma og Magnus i går, så det fik hun. Og Lisa havde brug for selskab til kreativitet, så det fik hun også. Ej, jeg ved jo, hun havde nok bare lyst. Så vi fik en lille påskefrokost, og så gik vi i gang med at nørkle, og vi fik strikket, og vi fik... Lisa fik lært Mia at hækle. Hun havde lavet den fineste... Hun ville hækle legetøj. Hun hæklede den fineste legetøjsmad. Så hun hæklede den fineste pære. Og jeg strikkede på
Hvad strikkede jeg på? Jeg strikkede på denne her. Susu, Nora Gorn. Og jeg lige hævde den af. Men jeg kunne simpelthen ikke holde ud af den på, for her er så varmt. Jeg kunne selvfølgelig stille på varmeapparatet. Der er lige her. Skru lidt ned. Det er så varmt herinde i dag. Så jeg kan næsten ikke holde ud at være her. Susu er blevet færdig. Den er ikke vasket og blokket endnu. Sådan ser den ud. Og den er mindre end jeg havde forestillet mig, eftersom den ikke er vasket og blokket. Altså den er kort. Den er temmelig kort, især at forudse. Men jeg kan sagtens bruge den. Og goddag. Jeg kan lige prøve at tage den på et kort øjeblik, så I kan se. Så den går helt op til bæltestedet, kan man sige. Og bagpå, der går den sådan her. Og som I kan se, så er der masser af plads i den. Den kan jeg vise sig sådan. Så, og ærmerne er 3/4. Men den virker temmelig fast i det. Altså, jeg tror, den skal have en god blokking, så den kan slappe lidt af i strikket. Og det sker sikkert også ved vask. 300 gram garn gik der til den. Og den er den lille smule her, det tredje nøgle garn. Så 300 gram er der brugt. Knap og nap. 290 måske, jeg ved ikke hvor meget af den, jeg har ikke varet den. Og ellers ser den sådan her ud. Den er alt for varmt at have den på i dag. Jeg er rigtig glad for den. Og jeg er sikker på, at en god blokning vil gøre noget godt for den. Så jeg ved ikke, om vi kan se. Nu vi har lys i dag. Se mønstret. Så fint der. Det samme mønster på bagsiden. Og ned ad ærmerne. Er der en lille hulrække. Og den specielt trænger til at blive blokket. Der skete jo det, at man skal jo sy skuldersømmene sammen først. Og så tager man op til ærmer. Det gjorde jeg så. Mål så mange centimeter ned. Og samle så mange masker op. Så fik jeg et ærme, der var så smalt her. Som simpelthen så kline på min arm. Så jeg valgte at pille op og gå lidt længere ned ad sidesømmen, før jeg påbegyndte ærmet. Eller før jeg samlede op til masker. Og så jeg tror jeg har 20 masker mere end... Jeg har 40 masker mere end mønstret siger cirka. Men nu synes jeg, at ærmet har den størrelse, jeg vil have. Jeg har også lavet det lidt længere end mønstret siger. Og stadigvæk er det jo ikke langt. Så en god blokning, så er jeg sikker på, at den er, som jeg gerne vil have den. Og den skal ikke ud og hænge i dag. Fordi jeg har hængt vasketøj ud. Det stormer en hel pelikan derude. Det ser rigtig dejligt og solskinsagtigt ud. Og så hørte jeg et brag, så bum, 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 bum. Og så tænkte jeg, er der nogen, der står og hammer på døren derude? Og jeg kan ikke så godt høre herude, der er langt hen til hoveddøren herfra. Så tænkte, det er nok nogen, der rigtig gerne vil ind, så jeg må nok hellere gå ud og se, om der var ikke nogen ved døren. Så var det mit, jeg bruger sådan en garderobestang. I kender godt dem der på hjul. Der hænger jeg trøjer og kjoler og sådan noget på bøjlerne, når jeg tørrer dem. Og der er jeg sat en ud for i gårdhaven sammen med mit tøjstativ, det ved vingestativ, som jeg tørrer alt andet tøj på. Så var der garderobestangen der var væltet ned i sandkassen. Som plastiksandkasse med låg. Og det var så, den bullede hen over låget, at det sagde bang, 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 bang. Den sandkasse med låg og så derude med hele vinteren. Så der var regnvand og mosvand og sådan noget. Jeg har jo ikke vasket den af til foråret endnu. Så det landede mit tøj i, så nu ligger det i maskinen igen. I hvert fald den del af det. Så går der et stykke tid, så lød ikke nogen brag. Jeg tænkte, jeg må hellere lige gå ud og kigge. Så var mit andet stativ også væltet. Men jeg tror, det var tørt, og det var væltet ned på fliserne. Så tror jeg ikke, der er sket noget med det tøj. Så nu fik lige lov at stå lidt, så det kunne blæse det værste fnuller af det. Og så må vi se, om den står op, når jeg kommer ud igen. Så den helt op ad muren, så den kunne stå lidt mere i læ. Men der skal i hvert fald ikke mere tøj ud at hænge der.
Og det er ude i min gårdhave, som er lukket, og der stormer det simpelthen, så jeg ved ikke hvad. Gammel så lyder der nogle buller og brag derude fra. Så det er ikke i dag, man skal ud, selvom det ellers ser meget dejligt ud. Naturlig strik. Jeg kan se, at min projektside stadig mangler masser af... til Susun her, der fik jeg brug for mine nye klemmer. Der skulle sy dem sammen. Sikke nu en fornøjelse. Det er holdt på plads med den. Det er egentlig noget, man bruger til stof og patchwork og sådan noget. Ikke at det har nogen betydning. Jeg plejer lige at hægte dem sammen, mit strik sammen med dem her. Lige sådan så jeg har de punkter, der skal holde sammen siddende i den her. Men det kan godt skubbe sig lidt. De her, det kan jeg anbefale. Der er ikke noget, der skubber sig noget som helst, så de er sat i. Og samtidig så er de hule her. Og kig ind i den. Så kanten er strikket. Jeg kan stikke igennem på midten. Kanten af strikken, den ikke bliver mast, men det bliver holdt sammen inde. Det er genialt. Købt 10, og det er nok, det ved jeg ikke, men ellers må jeg jo finde et sted, der har dem. Og det er kun for opbevarings skyld, jeg lige har sat den på den her Cashmere Company pamphlet. Så jeg lige ved, hvor jeg har dem. Så vil de stå her lidt, så jeg finder ud af, hvor de skal være. Formodentlig det skuffedarium deromme, som jeg ikke magter og der. Så jeg magter at lukke. Naturlig strikbogen. Den har nu været i brug. Det er dejligt, når jeg har så mange bøger, jeg har aldrig strikket noget af dem. Og faktisk så er der i her. Lisa, hun havde sådan en fin strikket kjole på til Middelfart Festivalen. Og der er en her. Og hende som er hulmønster, det er den her også. Det eneste, jeg ikke bryder mig om ved den her, det er påfærmerne. Jeg bryder mig simpelthen ikke om, at det puffer så meget på skulderen. Men det tænker jeg godt, man kunne arbejde sig ud af, ved at skrive mønstret lidt om. Den kunne godt være, at jeg skulle gå i gang med at lave en gang. Men det bliver ikke lige nu. Jeg har fået afleveret Emmas sokker til Emma. Jeg har fået brugt næsten alt mit Nikolaj-garn. Det er, hvad jeg har tilbage af det røde garn, jeg har spundet. Og nu, det var altså min mening før at kigge efter i min stash, hvor meget det egentlig var, jeg havde brugt. Det kan jeg så ikke. Så det interesserer nogen, så kan de gå ind og kigge det bagefter. Eller jeg kan tage min vægt og gå i gang med at veje. Så kan jeg fortælle jer præcis, hvor meget jeg har brugt. Ikke mindre, fordi jeg har ikke løbelængden. Nå, jeg kan da. Man kan så meget. 300 og... Hold op. Det er den vægt, der ikke duer. Det er den vægt, som trænger til nyt batteri. Den kan ikke veje noget på. Det er lidt let. Men så har jeg heldigvis vægtet nok. Jeg tager en anden vægt, som jeg har. Den har jeg altid min strikkekurve. Jeg altid have en vægt i sit strikkekurve. Nå, men i øvrigt, jeg er jo aldrig tilfreds med tingenes tilstand her i huset. Så jeg havde jo vendt mit bord om. Mit skrivebord her, jeg sidder ved. Det er et arbejdsbord. Jeg har det, fordi at det er det, jeg sætter strikmaskinen på. Og det stod i vinklet på det her. Og der har jeg sat lampen op efter. Og det gjorde jeg, fordi jeg ville sidde op ad radiatoren om vinteren, fordi det er et koldt rum. Så satte jeg det op herunder. Så sidder jeg med ryggen til rummet. Og sidder og kigger ind i væggen og med ryggen til rummet. Det bryder mig ikke om. Så nu prøver jeg noget nyt at vende mig ud mod vinduet her og døren her. Og se om det er fint for mig at sidde sådan.
Så jeg flytter rundt på de møbler herude, og jeg bliver aldrig tilfreds. Og det der med at flytte ovenpå, det bliver sgu nok ikke lige til noget her. Det er 365 gram garn har jeg brugt til mit sjæl fra naturlig strik. Og det blev stort. Der står læg det mellem et par fugtige et par våde håndklæder og bring det i form. Jeg vil jo gerne have vasket mit strik, når det er færdigt, så jeg vasker mit strik. Og når jeg siger næsten færdig, så er det fordi, der hænger den her ene tråd. Den er ikke hæftet. Jeg hæfter altid først tråden, når jeg er færdig med at blokke. Jeg besluttede mig så for ikke at blokke, men bare at vaske det, og så måtte der 3 håndklæder, så kæmpe håndklæder ud på badeværelsesgulvet, og så lagde jeg det op. Og se hvor fint den har glattet sig. Den var sådan helt krøblet sammen og fyldt nærmest ingenting, og nu måler den 2,25 meter i overkanten. Så det blev kæmpestort. Og jeg tror målet på opskriften hed 1,500 gange 75, og min mål er 85 gange 2,25. Så det er der noget af en forskel. Men det er jo det der med, når man ikke strikker i det originale garn fra mønstret, man bare tager sit eget garn, så kan det blive noget helt andet. Her er simpelthen blevet væk her, for jeg har da det målet her. 75 gange 155, og jeg har 225 gange 85. Og straks virker det jo, når det er blokket, så det er ikke blokket, det er bare lagt ud, glat ud. Meget mindre bastant, det var meget bastant. Kæmpe stort og dejligt og lige til at putte sig i. Som Ulla siger, det er der velegnet. Jeg sagde, det hvor jeg velegnet oven på en undskyld, jeg fik fluller i hovedet. Det må være velegnet oven på en frakke. Og så siger Ulla, at det er sådan et put i haven sjal. Og det er det er. Og så har det den her hæklede kant. Jeg brød mig jo som sagt ikke om at hækle, men det var jo egentlig hurtigt overstået. Nej, Bianca, nu kaster du op på gulvet igen. Gjorde du også sidst, du var herude? Eller kaster op. Det der grønne slimgylp, de købte. Sådan en kant her er der. Det er så set fra vrangsiden og strikket, kan jeg. Det er det ikke. Jo, det er det. Jeg kan ikke huske, hvad der er ret af vrangsiden. Det her er ret sådan. Jeg kan se den her var ret sådan også. Små dutter, der går ud i, ja, det her. De sidder lidt tættere på underkanten, for ifølge den her skulle jeg tage op på, skulle jeg hækle fastmasker i hver maske på underkanten. Underkanten er jo sådan en lige side her. Og der sidder de lidt tættere, end de gør på siden. Jeg tror ikke, der er nogen praktisk betydning, men sådan sagde mønstret, jeg skulle gøre, så det gjorde jeg. Næste gangs lavning, der ved en gentagelse af det her, ved en eventuelt hold op, altså, hvis jeg eventuelt skulle gentage det her mønster, så ville jeg nok vælge at springe en vask mere over, inden jeg gik ned i første bue. Så jeg fik dem i samme størrelse hele vejen rundt. Det ved man jo ikke rigtig, før man er færdig. Jo, det vidste jeg jo godt, da jeg pillede det op. Men færdigt er det. Og skal vi have et nærbillede også? Så det er ikke mere rustikt end det her, ligesom hun synes, det var så rustikt. Og det er det jo også. Og det er uld af ukendt oprindelse. Vi kender ikke fortypen. Jeg fik det fra ærende. Nikolaj, som havde fået klippet sin får. Og så fik jeg altså nogle poser med det mest umanerlige beskidte uld. Ikke skidt og lort, men det havde ligget, efter det blev klippet i en mark og var fyldt med frø og avner og skidt og møg fra alt muligt ude i naturen. Så det var meget, meget svært. Og jeg sad og blev solskoldet den dag, jeg sad og rensede det ude i haven og
så bruges det skal det altså. Og jeg har så selv farvet det med ladet syn sammen med Lisa. Det har I selv været med til, dem der følger med hver gang. De har set mig farve det ude i min indkørsel. Så den er blevet færdig og mangler så den sidste hæftning. Og det kunne jeg da lige gøre med det samme, mens jeg alligevel sidder her og snakker. Fortalte jeg i år, mit ærme blev for lille på susuen, så det måtte jeg jo pille op, og der havde jeg ellers lavet næsten et helt ærme. Så jeg har lavet 3 ærmer på susu. Så er det gjort. Så er det i hvert fald gjort grundigt, kan man sige. Så. Og mens jeg sidder her og hæfter ende, der er kun en, den første, den fik jeg da heldigvis hæklet med ind i, da jeg samlede maske, eller da jeg hæklede fastmaske, så hæklede jeg den ene ind i. Der var i hvert fald en den løse ende, den der, og så rive ud. En lille saks og klip, så nu kan jeg for alvor kalde den færdig. Jeg synes, det er varmt i dag. Jeg ved ikke, hvad termometeret siger, om der er. Det føles frygtelig varmt. 21,7, det er ikke fordi, det er så galt. Men det er varmere, end jeg er vant til. Så sidder jeg lige oven på varmeapparatet. Så nu det er også galt, at jeg gør det. For alvor færdig. Så 2 færdige projekter på én gang. At det er fantastisk, ikke? Det er der alligevel ikke hver gang, I oplever det, når jeg... Så venter vi lige det her baglæns. Jeg har ikke nået til opbindingen af min væv endnu. Det havde jeg talt om, men det kan jeg måske nå i dag. Så jeg har min Carnot ballonkjole i hør på. Så man kunne tænke, nej, men det er fordi hun har en kjole på, hun har det så varmt. Nej, det er det ikke, for det hør, og det er ikke særlig specielt meget varmt. Men sådan er det. Så siger jeg, at det kvinder i hendes alder, de har det tit varmt, men overgangsalderen, den er overstået, så jeg tror bare, der er varmt af det. Så har jeg broderet lidt også. Og der har jeg da en kæmpe oprydning for mig. Det er det, I ikke plejer at kan se det der. Nu har I det med. Mit lille broderi, den skal blive til en pude. Og jeg tror, jeg kom til at sige sidste gang, at der var 2 køer, der vendte med hovedet til, og 2 med halen. Der er 1 ko, der vender fremad. Og så er der 3, som vender rumpetten til. Jeg startede med den, som vender hovedet frem. Og den er færdig. Og nu er jeg klar til at gå i gang med en ny. Det værste er, at i det her hørlærred her, der er det næsten ikke til at tælle. Det er meget svært for mig. Og jeg ærger mig. Vi så en arbejdslampe over på Middelfartmessen. Den var udsolgt, men jeg kunne have bestilt den. Og måske der havde fået den til messepris ved at have bestilt den, for jeg på stedet. Det spurgte jeg ikke om, for jeg besluttede mig for, at jeg havde brugt penge nok. Men den kunne jeg egentlig godt have brugt, når jeg sidder og broderer. Tråde i sådan nogle hørlærred her, de er ikke lige tykke over det hele. Så derfor kan det være svært at tælle. Og der er temmelig langt mellem køerne. Så jeg skal hen og tælle en 20-30 masker ud til siden. For at påbegynde det næste. Men sådan må det jo være. Måske skulle jeg starte med blomsterne, for dem er der ikke så langt imellem. Så når jeg tæller, altså kun skal tælle de der små antal masker. Og det er langt nok at tælle i det her. Der er ikke noget værre, hvis man tæller forkert, og så man kommer ned, og så man får skudt det hele en hel maske, så man skal til at pille op igen. Så det vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan fortælle rigtigt. Men der er mange timer i sådan en ko der. Jeg skal lige have noget at drikke, så jeg holder lige en pause. Ja, tilbage igen. Det gik sådan set. Kom lige i tanke om, at jeg havde glemt
spise min allergipille, så den kan I da lige være med på også. Min allergipille i dag. Jeg har haft frygtelig hævede øjne og snue og kriller i min hals. Så jeg samtidig næsten ikke kan holde op med at hoste af ren og sker kriller i halsen. Det har altså hjulpet ved at tage allergipiller i 2 dage. Og nu er det nærmest forsvundet. Nu kom det så lige tilbage til, men jeg har også glemt at tage min allergipiller, så det kan godt være, at jeg bare skal tage dem hver dag i en uge eller 2. Jeg plejer ikke at have forårsallergi. Jeg plejer samtidig at have noget om vinteren. Lige pludselig en dag, så kan øjne og næse og snue og kriller her og kriller der. Men det tror jeg er noget, der er i vores skin. Der er mange af os, der lige pludselig kan få sådan en... Det kan være selve skinnene. Det kan også være noget, savsmuld, de bruger til at rulle dem i. Det ved jeg ikke. Men allergipiller hjælper. Så det er vi en del, der må ty til et par gange i løbet af vinter. Det er jo ikke noget, vi gør hver dag overhovedet. Så skulle man nok finde ud af, hvad det var. Men jeg ved jo, at når vi er på cykeltur, så hæver mine øjne, mine læber, de bliver fuldstændig sprukne, og der hjælper der altså også med allergipiller. Så der er et eller andet, jeg ikke tåler. Det kan være græs, og det er så småt begyndt med allergisæsonen, så jeg går ud fra det. Så nu hvor jeg har fået stemmen tilbage, så kan vi fortsætte. Vi blev færdige med broderiet. Nej, jeg blev ikke færdig med broderiet, men jeg blev færdig med at snakke om det. Så kunne jeg jo ikke dy mig. Det her Madeleine-tosh, som jeg købte. Det er af typen Prairie. Det er 100% superwash uld. Jeg strikker jo ikke i superwash, fordi superwash bliver slattent i vask. Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt på. Jeg var forelsket, og det er jeg stadigvæk. Da jeg så det her, I kan se det en gang mere, vi var ikke så heldige med farverne sidst, så vi prøver lige at se, om ikke det er bedre. Se her. Da jeg så det her ligge, den er sart lyseblå. Northern et eller andet, hvad var den? Moonstone, Moonglow hed det. Sart lyseblå. Og så de her farver til. Lisa Renner, som vi handlede med. Vi startede egentlig med at handle med hinanden, men så syntes hun, at vi skulle handle med hende. Så hun overtog handlen. Og ville gerne skifte den her ud. For hun siger, at den er for ens med den her. Og så fandt hun en anden brunlig en, og vi putte ind i. Men jeg synes, at den her kombination ser rigtig fin ud. Og det kan godt være, at hun har ret i, at de er meget ens. Og glider ud i hinanden. Men jeg kunne bedre lide æsken, som den så ud. Sådan her, så jeg valgte at beholde denne her i. Det er entrådet. Superwash, det strikker jeg ikke i. Det er entrådet, det strikker jeg ikke rundt i. Men nu gør jeg begge dele. Fordi det er sådan, det her er. Og her, der er den ene type garn her. Og den anden type garn her. Og det er rigtigt, der er ikke meget forskel på det. Den her, den er meleret i det. Det er halskanten, som formodentlig skal bukkes om. Ja, det skal den. Og den skal bukkes om til retsiden. Så man starter med at strikke fra den ene side, så vender man striktøjet rundt, og så skal man sy den her ned. Så har du forsidegarnet med forsidegarnet her. Og på bagsiden vil du så have den her som en kontrast, og den er jo ikke særlig kontrastet. Og jeg skal nu i gang med at strikke striber. Jeg er begyndt på striberne til ærmet. Det er jeg begyndt på her med den hvide. Den er ikke hvid, den er råhvid. Jeg har kun strikket en pind med det her. Og jeg skal have delt alle de her små dunter op i 2. Der er 20 gram i hver.
cirka, tror jeg. Det siger opskriften, der er. Fordi der skal jo strikkes på det andet ærme også, og det der man tager udefra og indenfra, så hænger det sammen og snor som sig selv, så kan lige så godt vinde de 10 gram over på i en anden nøgle. Og så skal jeg have vundet noget mere op. Og hvordan det så kommer til at foregå med farveskifte, det har jeg endnu ikke fundet ud af. Men halskanten og strik frem og tilbage over ryggen med forkortede rækker, så ryggen bliver lidt længere end forstykket. Det er hvad jeg har nået nu. Så nu altså, jeg er frygtelig spændt på, om det vil dreje sig. Fordi det gør ensrådet, gør han jo, når det... Men da opskriften er lavet til det her, så må jeg tage al min teori og glemme den, og så bare strikke, som opskriften foreskriver. Så det gør jeg. Og jeg ved godt, at jeg havde sagt, at jeg ville vente med at tage de her små i brug. Indtil det blev cykelturstid. Men jeg sad inde i min stue, og jeg havde det her, og jeg havde de der vaskemarkører, som Lisa har lavet til mig. Lige ved hånden. Så derfor kom de i brug. Sådan er det, når ikke man gider rejse sig og gå fra den ene ende af huset til den anden. Mit hus, det er lidt langt. Langt og smalt. Skal vi så lige tage en gentagelse af den her? Jeg har ikke fået lagt den... Den viser sig så ikke særlig godt. Jeg vil altså ikke åbne den igen, for jeg har lige haft den åben for at fotografere den. Men i gevinsttråden vil I kunne se, at den er petrol. Den her blå, den er petrol. Det vil den altså stadigvæk ikke gøre ordentligt. Næsten alt andet, jeg har vist, ser sådan stort set rigtigt ud, men den der vil den ikke. Det er til gevinsttråden, og det er fra Ulla, og det er Shetland og Merino. Og jeg har der en ting mere. Hvor har jeg meget i dag. Man kan godt mærke, at det har været påskeferie, hva'? Mit strømpegarn, som jeg strikkede, det var jo vores kvartalsudfordring i gruppen af danske spindere. Det har jeg fået vundet op. Det er overtvundet. I kan se, det drejer sig om sig selv. Det har jeg begyndt at strikke strømper af, og jeg har gået i gang med en strømpe, der hedder Riff. Fra et nitty-mønster. Og kan vist så... Nå, jeg lægger lige på, mens jeg tager telefonen. Jeg sidder her og kigger på min telefon. Riff sokker. Det er meget svært at se. Lise Bragbill, det er fundet på Ravelry, og det er det fordi at Therese skrev, det var hendes yndlingstøv op sokker. Og lad os se om jeg kan finde et andet billede. Prøv at se om vi kan se det her. Der går nogle kryds hen over forfoden og op ad skaftet. Der kan vi se det. Dem har jeg så slået op til, de der riffsokker, lige til Bragbill. Jeg må hellere lige sætte strøm på. Sådan. Og strikke et stykke. Der sker bare det i det her Wensleydale, at mønstret forsvinder.
Det står tydeligt frem på de sokker, jeg ser på mønstret, men her i det her garn, der bliver det ikke tydeligt stik. Der er kun lidt af det herude. Men det bliver ikke særlig tydeligt. Det ligesom flyder ud. Så spørgsmålet om det overhovedet er det mønster, jeg skal strikke. Til gengæld synes jeg også, at strikket bliver en tand for løst. Det er på pind 2,5, som jeg plejer. Løbelængden er... Det burde, hvis jeg tager efter løbelængden alene, være et noget tykkere garn end almindelig strømgarn, men det er det slet ikke. Ikke i virkeligheden. Nej, jeg er ikke et nøjes. Jeg viser jer det sidste, det kan jeg ikke huske. Jeg tager en tilfældig tråd her af strømpegarn, og jeg tager den her. Så er der ikke rigtig nogen forskel. Men hvis jeg regner løbelængden nu, så burde det være tykkere, og det er fordi, jeg ved godt, at det er sådan, at benslidel er en temmelig tung fiber. Det enkelte fiber vejer meget. Men da den er så fast bundet, så synes jeg faktisk også, at den skal være fastere strikket. Og det vil også mindske slid på strømpen. Så jeg tror faktisk, at jeg for første gang i mit liv vil prøve at strikke en strømpe på størrelse 2. Så jeg piller op. Jeg har 60 masker her. Det passer egentlig meget fint. Spørgsmålet om det vil blive så meget mindre, så jeg skal gå en størrelse op, når jeg skifter til pind 2, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg prøver med de 60 og pind 2, og se om ikke det rækker alligevel. Så det her, det bliver lavet om. Og så er jeg ikke sikker på, at jeg vil have det kryds her på. Fordi at det garnet ikke... Måske det vil være tydeligere, når jeg bruger en pind 2. Det ved jeg ikke. Eller også skal jeg bare lade det være utydeligt. Det er en beslutning, jeg skal tage. Men det har jeg så også lavet. Det her strømpehalløj. Og så har jeg ikke lavet mere. Men jeg har åbnet min postkasse. Og næste måneds udfordring, den kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Men der har Birte P. fra Garngalleriet, som er min absolutte yndlingsfarver. No offense til alle andre farver, men hun er altså min yndlingsfarver. Sådan er det. Hun har en farve, som hedder Magnolia. Den ligner meget den her. Jeg tror, den her er... Jeg tror ikke, det er Magnolia, hun har farvet, men måske er det. Og jeg vil sige... Jeg havde udtrykt forhånds tilgengivelse af, at vi har farven. Da jeg så ser farven, så tænker jeg, der er forskel på, at du ser den ene side. Der virker den meget lys. Eller den anden side. Der kommer det mørke mere frem. Da jeg så den, tænkte jeg, det er slet ikke mine farver, det her. Det er for meget lyserødt, der er for meget lyseblåt. Da jeg åbnede kuverten, det blev sendt i, og så den, så faldt jeg fuldstændig i forelskelse. Jeg blev forelsket lige på stedet. Det er stadig ikke lige mine farver, men det sprudler af forår, det her. Jeg havde en idé om, at jeg ville farveopdele det, og spænde det. Farverne hver for sig, det lyseblå, det rødpinke, det grønne. Der er også sådan en gullig grøn. Altså simpelthen tage dem, der lignede hinanden, og dele dem op. Det vil blive... Og så bruge dem, sætte det ind i noget med en bundfarve, så det her var mønsterfarver. Men nu ved jeg ikke, om det i virkeligheden er det, jeg vil.
eller om man skulle prøve at Navajo-tvinde, spinde den fra en ende af Navajo-tvinden og lade farverne komme, som de vil. Eller om man skulle lave den tofarve og lave den fraktal. Det er simpelthen et svært valg. Men forelsket det er jeg. Jeg er fuldstændig, synes den er så skøn, og den oser af forår. Magnolia hedder den. Hun har farvet dem, hun har farvet, og vil lave en efterbestilling til dem, der har bestilt om, og det er når hun kommer til at køre videre med, det ved jeg faktisk ikke. Garngalleriet, BLP. Så der er noget at glæde sig til, men jeg skal ikke i gang før den 1. april, for det er næste kvartals udfordring. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide, hvad den udfordring i det hele taget hedder. Det er BFL, hvis ikke jeg fik sagt det. Slet. Det var min kode. Jeg skal lige se. Hvis nu havde jeg taget iPad'en, så havde det været lidt nemmere, men det gjorde jeg ikke. Nu tog jeg telefonen, fordi... Nå, den hedder simpelthen bare Magnolia. Temaet hedder Magnolia. Så det gælder bare om at spinde den, åbenbart. Det kunne godt være, der var et andet tema, hvor man kunne vælge at bruge Magnolia, men temaet hedder Magnolia, så det gælder bare om at spinde den. Så det glæder jeg mig til at gå i gang med. Faktisk har jeg lyst til at putte den på rocken lige med det samme. Jeg gør det ikke. Jeg venter. Jeg har faktisk kun det der uld fra Ulla på den lille pige, der jeg har i gang i. Det, altså er jeg jo blevet færdig med de ting, jeg har spundet. Så det er alt sammen udmærket. Jeg tror, jeg er ved at være nået til vejs ende. Jeg synes, der var en ting, som jeg skulle huske at sige. Jeg så har tænkt på i går, så det skal du huske. Og det har jeg lykkeligt glemt igen. Jo, jeg skal sige, at jeg var oppe hos Lisa. Så siger hun, ser du den der podcast? Ser du den der podcast? Nej, der var ikke nogen af dem, hun så, jeg så. Og der var en enkelt eller to. Jeg har så været inde på Lisas side, og jeg har klikket lidt på... nu kan jeg sgu da ikke huske, hvad de hedder. Jo. Fluffy Knits var der en, der hed. Den så jeg en af i går. Og jeg kan allerede ikke huske den. Om den var god eller dårlig. Den har ikke været dårlig, fordi så er jeg slukket for den. Om det er en, jeg skal følge, det ved jeg ikke endnu. I dag, mens jeg ville have den der Susu færdig, inden vi gik i gang her, der besluttede jeg mig for, altså vi kan se den næste på listen. Det er jo bare at gå ind under Lisa, så kan vi se, hvilke nogle grupper hun er medlem af grupperne på Ravelry også. Så kan der, hvis der er nogen, der er interesseret i at se, hvad det er, hun ser, så kan I gå ind og kigge der. Jeg har så i går bestemt mig for, jeg vil se Grocery Knits. Og det er 2 søstre, som kører en podcast. Jeg startede med det sidste nye afsnit. Når jeg går i gang med en ny, så ser jeg aldrig den første først, for den første kan godt være lidt vævende og stiv i det. Fordi at den, der sidder foran kameraet, ikke har vendt sig til at sidde der endnu, så de kan godt være sådan lidt... Man skal se dem, jeg vil gerne se dem, når de er kommet et stykke ind. De er ikke noget længere end til 8, så jeg tog nummer 8. Hold nu op, der bliver man da bare i godt humør, synes jeg. Så jeg bestemmer for, at den skulle jeg se. Jeg skulle se dem fra en ende af. Så jeg tog afsnit 8 først. Det var et afsnit på 1,5 time. Og jeg strikkede. Og da jeg var færdig med det, så var jeg ikke færdig med min bluse endnu. Jeg manglede lige det sidste par rækker ret på ærmet. Og at sy den sammen. Så det tog jeg til næste afsnit. Det første afsnit af i Grocery Knits. 2 kanadiske søstre. Hvorfor den hedder The Grocery Knits, det er fordi deres forældre havde en grocery store. Jeg var underholdt.
I første afsnit har de ikke lært ikke at tale i munden på hinanden, og det ved vi jo, når vi optager sammen, og det gør vi jo ikke til daglig, at det kan være svært at undgå. Det er de blevet bedre til. Så jeg har set første afsnit også, og jeg vil stadigvæk se flere. Så det skal jeg om lidt. Og grunden til, at jeg ikke uploader det her med det samme, det er, først kan jeg bruge lidt tid på at lægge billeder op. Og jeg vil i dag også lægge de billeder op. Jeg lægger dem sikkert ind i starten. Så I har sikkert set dem nu, men som Ulla havde sendt til mig fra Middelfart. Som jeg havde glemt at få med. Jeg havde overhovedet ikke spekuleret på dem, da jeg lavede dem. Og spørgsmålet er, om ikke også først jeg så, de var kommet på min telefon, efter jeg havde lavet et stykke filmklip. Men den får jeg så den her gang. The Grocery Niche. Hvis ikke I kender den podcast, så skal I se den. Jeg tror, de har lige i afsnit 8, der de fejret, at de har 3.000 medlemmer på, og de er 8 uger gamle. Det er godt nok hurtigt at nå op i det antal medlemmer selv i Amerika. Medlemmer af deres gruppe på Ravelry. Og faktisk så var de på 3.501, tror jeg. Men de fejrede, at de havde nået 3.000 medlemmer. Den kan jeg godt anbefale jer at se. Så skal jeg i gang med nogle af de andre, men nu tror jeg lige, jeg blev lidt hooked på The Grocery Niche, så den vil jeg lige se færdig først. Se de 6 afsnit. Skal jeg lige finde ud af, hvad jeg så skal strikke på. Nu har jeg lige færdiggjort 2. Jeg kan jo selvfølgelig tage de strømper der og strikke dem om på. Det vil jeg gøre, tror jeg. Jeg kunne også binde min væv op. Jeg har været inde og undersøge, hvordan jeg sætter de der. Jeg kunne jo ikke få vinkelstilerne. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Jeg ved, at den her, den kalder man også for soldater. Straight pegs og... Det ved jeg ikke, den her. Men der findes egentlig en spids på, til når man får foldet om. For eksempel på skamlene og skafterne. Der kan man slå om, og så stoppe den ind. Men man ikke man kan det med den her også. Ellers så kan man binde knuder. Men dem her, de er til at stikke ned i huller. Ind i ejkorden, og så ned i huller. Men han havde simpelthen ikke ejkorden. En seksølskæden. En seksølskæde, det kan vi jo lige have med, nu vi er i gang. Er en nylontråd med huller i. Sådan. Hvis man laver dem lige stykke lange, så kan man tælle huller, så man får sine snore lige lange. Så er det meningen, at sætte den her ind i her, i hullet, og stoppe den ned i hullet på væven. Så hænger det fast. Jeg havde lyst den anden dag, så havde jeg lige noget, jeg skulle gøre i stedet for. Lige nu har jeg ikke lyst. Så gør jeg det selvfølgelig ikke. Så spørgsmålet om, hvornår det bliver gjort, det bliver gjort. Når man så kører igennem de øverste, jeg kan sgu ikke huske, hvad de hedder, pinden deroppe for oven på væven. Oppe i kontramarchen deroppe. Så lægger man dobbelt og ind igennem et hul. Så skal der være sådan en, som har ligesom et spydspids til at gå igennem 2 sæt huller. For at holde den på plads. Så tænker jeg, at jeg vidste, om ikke den her kan bruges til det også. Eller vil den hoppe af, den vil hoppe af, det duer ikke. Man kan godt putte dem i, men jeg tror ikke, det holder på plads.
Så det må jeg hellere lade være med. Sådan. Da jeg så The Grocery Needs. Jeg blander tingene lidt i dag, men lidt meget. Men det er de tanker, der opstår i mit hoved, de kommer ud af min mund. Og samtidig så kommer der noget her prøve. I The Grocery Needs, der nævnte de op til flere podcasts, som de synes var skønne. Og jeg kendte ikke navnet på nogen som helst af dem. Jeg tror egentlig bare, at jeg ser det så fra starten af. Og så har jeg set nogen i tidens løb, som jeg siger, nu gider jeg simpelthen ikke. Der er altså nogle af dem, de er simpelthen for dårlige. Der er de jo privilegerede i Amerika, de har så mange. Og os, der forstår engelsk, har ingen problemer med at se det, så vi er sådan set også privilegerede. I Danmark, hvis man kommer fra dansk, så er man ikke særlig privilegeret. Der har man mig eller Elisabeth Solskin. Linse, hun er der jo ikke rigtig. Med det, den anbefaling af den podcast, så jeg ser, om jeg finder nogle andre gode, så kan jeg anbefale en næste gang. Også, der vil jeg slutte af. Håber, I har haft en rigtig, rigtig god påske. Den er jo næsten ved at være slut. God påske, resten af den, og håber, den første del af den har været rigtig, rigtig god. Vi ses om en uges tid, og så håber jeg, at jeg har fået lavet en hel masse. Jeg skal komme til at starte noget nyt op, jo. Så jeg har god strikkelyst, hæklelyst, sy, spænde, knible, væve og hvad I nu har af lyster. Rigtig god lyst derude.